3 mulige årsager til, at flere får stillet ADHD-diagnoser. Først og fremmest så har vi mere viden generelt omkring ADHD. Inden for de sidste 10-15 år har vi fået øget viden forskningsmæssigt, men også generelt i befolkningen. Så det betyder, at flere fagpersoner er hurtigere til at spotte ADHD, og mange danskere vælger også selv at gå hen og søge udredning for en ADHD-diagnose, enten hos dem selv eller hos deres barn. Vi har flere sendiagnostiserede i dag, fordi tiden og viden omkring ADHD var anderledes hos de voksne nu, end dengang de selv var børn. Årsag nummer 2, det er, at vi har fået mere viden om, hvordan ADHD ser ud hos piger og kvinder. ADHD-diagnosen er oprindeligt beskrevet, som den ser ud hos de mere hyperaktive drengebørn. Forskningen har vist os, at ADHD-diagnosen hos piger og kvinder, og selvfølgelig også nogle mænd, er mere usynlig for omgivelserne end den gængse ADHD med tydelig hyperaktivitet. Viden om den mere stille profil gør, at mange flere piger og kvinder får stillet diagnosen i dag, end de gjorde tidligere. Årsag nummer 3 er lidt mere kedelig, for den handler om, at vores samfund i dag er indrettet på en måde, som er svær for ADHD-hjerner at være i. Vores samfund i dag er præget af højt tempo og meget komplekse krav, som ADHD-hjerner kan have svært ved at navigere i. Vi har samtidig fået flere skærme, som tager vores tid og vores fokus. Samtidig har vi i dag færre ressourcer til at støtte de børn, unge og voksne, som har lidt mere sårbare hjerner, og de får brug for at blive udredt for at få den reelle hjælp. Derfor er der både gode grunde og knap så gode grunde til, at flere får en ADHD-diagnose i dag end tidligere.